Mine damer og herrer, så skal vi til det. Vi skal op ad Brandholms Bjerg, eller rettere, det skal vædersmanden. Og det, du skal finde ud af, det er, hvor mange minutter og sekunder er vædersmanden om at komme op på toppen af Brandholms Bjerg. Han skal nedefra igennem lågen, hele vejen op ad Brandholms Bjerg og op til toppen. Hvor lang tid tager det?